Den grønne omstilling handler om, at vi udnytter vores ressourcer bedst muligt. Med droner har vi mulighed for at komme ud, tage nogle billeder af marken, få en computer til at analysere de her billeder, og så give landmanden mere præcis information, der så kan træffes forhåbentlig bedre beslutninger på baggrund af. Det kan være noget med, hvornår skal der gødes på marken. Det kan være noget med, hvornår skal der sprøjtes for ukrudt eller bekæmpes ukrudt på anden vis. Jamen, tidligere der var vi jo i den situation, at for at kunne estimere udbytte, så måtte vi sende en række mennesker ud, og så talte de rækkerne op, og så lavede vi en estimation på, hvor stort det samlede udbytte ville blive. Så fandt vi ud af, at det faktisk kunne lade sig gøre at fotografere hele marken og tælle hvert enkelt græskar. Så kunne vi pludselig planlægge vores produktion meget bedre. Så jo mere præcis vi kan sige om hver enkelt kvadratmeter på marken, jo mere præcis kan vi behandle den, og jo bedre kan vi både agere miljømæssigt og økonomisk. Har man den information, kan man vælge tilgange, der er effektive til det, man skal gøre, uden at bruge flere ressourcer end højst nødvendigt. På den måde kan vi minimere vores miljømæssige fodaftryk under driften og stadigvæk få det udbytte, vi ønsker ude fra marken.